Hej, og velkommen til Ribe Pabær på Lærcenter. Jeg har haft mit firma siden 1992, så derfor har jeg masser af erfaring til din bil. Og glade kunder. Denne video vil vise lidt, hvad jeg laver ved din bil fra A til Z. Og lidt, hvordan mit sprøjtestyre virker. Den første dag, der bliver bilen gjort ren for skidt og jord. Og om vinteren, der bliver den vasket for skidt og salt, og derefter en smut i en varmetørkabine, så den bliver knastør. Vi får udleveret sprøjtskemaer. Den viser, hvordan vi skal bore din bil præcis. Den viser også, hvor meget inderskærm, både for og bag og bundplader, der skal afmonteres. Finder jeg overfladerust på din bil, så stopper jeg arbejdet, og du bliver kontaktet. Pava har verdens bedste rustgaranti. Er din bil fra 0 til 4 år, så bliver der tegnet en rustgaranti, og du bliver automatisk indkaldt hver anden år. Skulle du være så uheldig at høre fra din mekaniker eller din forhandler, at din rustgaranti ophører, eller noget andet med din bil, hvis den får Pava, så få ham til at ringe til mig, så skal jeg fortælle ham noget andet. Anden dag. Jeg sprøjter din bils bund 3 gange. Først får hele bunden en tynd pæler, som trænger ind i alt, hvad det her bitte små revner, samlinger, besvejsninger, ABS-stikkene, klipsene der, hvor bremsehøjden bliver sat fast. Alle de steder er jeg 100% sikker på, der trækker pæveren ind og gør det, den skal, nemlig at rustbeskytte. Skulle der være en lille smule fugt i hjørner og kanter, hulrum, døre, så er pavan så penetrerende, at den flytter fugten og laver stadigvæk en totalt optimal undervandsbehandling. Så får hele bunden en mørk pava, den lægger sig rundt om bremserørene, fortøjet og bagtøjet, op over tanken, hjulkasserne, skærmkanterne, den yderste del af panelkasserne, inderpanelerne, alt hvad der skal have under bunden, får en mørk pava. Derefter får bunden og hjulkasserne, skærmkanterne igen, og den yderste del af pælkassen, en slilag, som gør den utrolig stærk. Her ser du, hvor meget tryk der er på min dørlænse, når den er inde i døren. Den viser tydeligt, at det kommer over det hele ind i døren. På denne bil skal inderskærmen ikke afmonteres. Jeg åbner døren og går ind ved dørhængslerne. Der bruger jeg en lanse, som sprøjter 360 grader. Den trækker frem og tilbage fra neden og op i toppen af forskærmen. Så bliver det selvfølgelig også sprøjtet ned omkring stænklappen. Og så lægger jeg en lidt tykkere pava på. Der bliver også sprøjtet ved hjulkassen. Der sprøjter jeg til højre og venstre, så jeg kan se pavaen, den trækker ud imellem inderskærmen og forskærmen. FDM, de kontrollerer også op over inderskærmene, om jeg har gjort det ordentligt, og der har de aldrig fundet fejl ved mig. De bruger i huller på ovnen. Der kommer der en oliebehandling, fordi de huller, jeg bruger på bunden, bliver zinkbehandlet. Skulle du være så uheldig at mangle din bil i de 3 dage, jeg har din bil, så har jeg også en kundebil til dig. Jeg sprøjter din bil, hvor hjulene sætter på. Mit udstyr er lavet efter, jeg kan gøre det. Din fælge, de bliver gjort ordentligt rene. Der vil komme lidt drypper ned på dem, men de er pæne ved afleveringen. Her ser jeg en glad pavemand, som igen har lavet et veludført arbejde. Så nu er din bil klar til de danske veje med masser af salt og sand og jord og skidt. Jeg gør utrolig meget ud af at lave mit arbejde ordentligt. Jeg passer på din bil, som det er min egen. Alligevel får jeg tjekket mine biler 1-2 gange i måneden af FDM for ordentligt udført arbejde. Jeg laver også egen kontrol. Jeg tager cirka hver 10. bil op igen på en lift og kontrollerer den for at se, om jeg har gjort det ordentligt. Det er din sikkerhed for, at jeg laver mit arbejde ordentligt. Tredje dag, der bliver de motorrum gjort ren,
der bliver samlet igen, hvis der er blevet afmonteret noget. Alle dine døre bliver gjort ren i døre og falser. A- og B- og C-stolperne bliver gjort ren. Bagklappen og bagagerum bliver samlet igen og rengjort. Derefter vasker jeg bilen med en mild rensevæske. Og derefter med en rigtig god voksshampoo. Så din bil, den vil stå meget pæn, når du henter den. Den vil drøb i en lille uge. Det har jeg valgt at bruge, for jeg kan godt lide, når de drøbber. Så arbejder Pavan stadigvæk med at trække ud i alle hjørner og kanter. Husk, vi syner også biler, motorcykler og campingvogn op til 3500 kg. Har du spørgsmål til synshandlen, så find nummer på min hjemmeside.